Grænlendingurinn Tue Christiansen ekki bara mikils metinn listamaður, heldur hefur hann einnig átt sæti í landstjórn Grænlands, auk þess sem hann hefur ötullega kynnt grænlenska list víða heim. Hann nú staddur á Íslandi ásamt konu sinni Katrín Christiansen, en þau voru að opna sýningu á eigin verkum í Galleri Hvítsbóa á Akureyri. Sýningin sem stendur til 3. júní afrakstur verkefnis sem þau hafa verið með í gangi í nokkur ár, sem gengur út á það að fullnýta það sem tilfellur við slátrun á grænlenskum sauðnautum. Altså, vi meget interesseret i, at alt på et dyr, det bliver udnyttet. Og det har vi arbejdet med min kone i lang tid. Og vi synes, at det er synd, for eksempel skinnene, det bliver brændt af muskusoksen. Og nu kan vi se, hvad vi kan få ud af det, og det er gode ting. Så det er dem, der opfordrer os til at lave sådan en udstilling og vise, hvad Grønland kan lave af det slags. Der bliver slagtet omkring 2.000 muskusokser om året, og i 20 år der har man brændt skinnene. Det gør det ikke mere. Vi har holdt kurser i 5 år over for fangerne og konerne. Og så skulle det have været en udstilling af vores resultat i Grønland, men så flyttede vi til Danmark. Så det er faktisk den første udstilling af vores rapporter, resultater. Det er her. Á sýningunni í Hvítsbóa má til að mynda finna grímur úr sauðnautaskinni eftir Tue og listgripi og nytjahluti gerða úr sauðnautahornum. Katrín einbeitir sér hins vegar að ull sauðnautanna. Altså muskusuld, det er det, man finder inderst mod skinnet på muskusdyret. Og det plukker man af, når dyret er skudt, og skinnet er flået af. Så plukker man det simpelthen med hænderne. Det er ret så hårdt. Så bliver det renset, og så bliver det spundet. Jeg spinder det også selv. Og jeg begyndte at spinde i 2005, da jeg blev pensioneret. Og så er det bare at gå. Jeg spinder næsten hver dag. Det er meget, meget afstressende. Og det spinder, det strikker jeg. Og jeg strikker sjaler og huer, halsterklæder og handsker og så pulsvarmere. Sauðnautaullin bæði mjúk og létt en einnig afar hlý. Ullin hefur hins vegar lítið verið nýtt á Grænlandi, enda segir Katrín að lítil prjónahefð sé þar í landi, en hún vonast til þess að verkefni þeirra hjóna komi til með að breyta því. Og det er for at hjælpe fangerne i Grønland, i stedet for at brænde skinnen, så skal jeg tage det af. Og så har vi lavet kurser til deres koner, og mange af dem, de har lært at spinde. De har aldrig set en rok før. Så det gør det nu. Så når vi holder kurser for dem, så skal vi købe skinnene fra manden for at give kurser til kunden. Så har vi opnået det. Så det er sjovt at få sådan et resultat. De lærer jo at spinde i løbet af 2 dage, og så bliver de jo kun dygtigere. Men i løbet af 2 dage, så kan de godt sidde foran en rok og spinde. Og så er det bare træning. Og så til Island, det kan jeg bare sige, vi har masser af uld i Grønland. Det er bare om at købe det. Og det var meningen med udstillingen her, for at I skal blive sådan interesseret i det. Tue ekki bara umhugað að nýta það sem tilfellur á grænlenskum sauðnautum, heldur á það við öll dýr sem veidd á Grænlandi. Hann vinnur þó ekki eingöngu með bein og skinn, heldur líka reka við steina og málma. Auk þess vinnur hann mikið með grafík, hannar húsgögn og logo. Eitt þekktasta verk Tue grænlenski fáninn sem var samþykktur í júní árið 1985 og það eiginlega ekki hægt að sleppa Tue án þess að minnast á það verkefni, en fáninn allt öðruvísi en fánar hinna Norðurlandana. Når I ser mine udstillinger her, det er det runde, jeg elsker. Og det er så udgangspunktet for flaget. Det øverste, det er indlandsisen. Grønland, det ikke er indlandsisen. Og det halve røde, det er fjorden. Hvorfra der kommer en hel masse isbjerge og væltende, og det er det nederste halvcirkel. Og så, når solen er ved at gå ned om aftenen, især i vintermåneden, så bliver havet næsten helt rødt. Og eftersom jeg er gift med en dansk, halvdansk og halvfæring, så valgte jeg Dannebrogs farver. Så når det hænger sådan lidt slap ved siden af hinanden, man kan ikke se, om det er Dannebrog eller Grønlands flag. Det var
udgangspunktet. Så det er, men den var sådan populær, og den var lige så upopulær, da vi startede. Så jeg gemte mig i disse dage, da det vandt, fordi det var mange, der ikke ville have det. Men i dag er det ikke alle enige om, at den er flot? Jeg tror, det vi har en fornøjelig oplevelse med et af landstingsmedlemmerne, som var imod flaget. Han købte ekstra flagstang og fik 2 Dannebrog op. Så stor protest var det. Han er ikke imod det mere, han bruger det grønlandske flag.